Danskernes julemad er jo enormt traditionel. Det er jo faktisk sådan, at hver enkelt familie i Danmark stort set spiser det samme og har spist det i generationer. De råvarer, som vi bruger til julemiddagen, de er nøje udvalgt. Det er nøje planlagt. Det er årets fineste middag, og vi vil så gerne lykkes med den her julemiddag. Fordi det er fortællingen om vores egen jul, vores barndomsjul, og det er den fortælling, vi gerne vil give videre til vores børn. Råvarerne, de skal være af bedste kvalitet til jul, og så må de rigtig gerne have en god historie. Måske blevet mere fokuseret på, at vi lever i et landbrugsland, hvor der ikke er langt til stalddøren i forhold til de marker, vi har omkring os.